Det næste indslag tager os tilbage til en tid, da ordet service oftest blev udtalt service, altså bestik, glas og tallerkener. Det var også dengang, hvor det var ganske naturligt, at søn fulgte fader, skummersønnen blev skummer, brugsuddeler-sønnen blev brugsuddeler, og serviceudlejer-sønnen blev, som de skal se, serviceudlejer. Men hvad så, når man prøver at lukke nutiden ind? Vi skal til serviceudlejningsfirmaet Wenzel Jørgensen på Østerbro i København. Her er Åge Wenzel Jørgensen i færd med at pakke glas til en royal reception. På en måde er det som at blive sat 60 år tilbage, når man træder ind i lokalerne hos serviceudlejningsfirmaet Wenzel Jørgensen. Så er den der. For hvem skulle tro, at der bag det anonyme skilt på den trafikerede Lyngbyvej i København gemmer sig en tidslomme, hvor tiden er stået stille. Vi har da en lille smule her i sådan en cigarkasse her. Sådan nogle teskeer her fra krigens tid. Og der skulle man jo så tælle det rigtig nøje, når det kom retur fra kunden, fordi mange gange manglede der noget, og manglede ikke kun en og to, der manglede mange dele, for folk ville godt betale for det. Fordi man kunne ikke købe noget under krigen. Han var en lille dreng der under 2. verdenskrig, men har det meste af sit liv træsket rundt her i de nostalgiske omgivelser, og alt er stort set bevaret fra dengang det var hans far, der regerede ud i serviceudlejning. Fra min fars tid, der er alt blevet malet blåt. Og hvis det så skulle være rigtigt, så fik den også en gul streg. Fordi så vidste vi, hvor det hørte hjemme. Og på en måde hænger respekten for faren i lokalet. Alt er gemt. Fortegnelse og opgørelse over varelæret den 14. februar 1942. Rationeringsmærkerne er gemt, og ligeledes historierne fra krigen. På grund af, at vi havde hestevogne, så havde han bevægelsesmuligheder. Og derfor så kunne han transportere ting og sager. Og jeg ved ikke konkret, fordi jeg har ikke selv set det, men om det var våben, eller om det var sprængstoffer, eller illegale blade, eller hvad det var. Men han har i hvert fald været med til at transportere ting og sager. Faren startede firmaet i 1937, og det lå i luften, at sønnen skulle overtage. Men i stedet blev han udlært i skibsproviantering. Det var jo også drømmen. Og det var jo også sådan set også det, der mere eller mindre var aftalt, at jeg skulle sådan rundt og sådan lige prøve lidt forskellige ting. Og så måske komme tilbage til Danmark og måske også ude i den store verden. Men alt det gik jo... Det sluttede jo den 8. februar 1965. Der sluttede det. Faren døde af kræft i en alder af 52 år, og Wenzel Jørgensen måtte som 22-årig vende hjem for at overtage firmaet. Der var jo andre ting, jeg godt kunne have tænkt mig. Altså dengang i hvert fald som ung menneske. Og var jo også været i lære i skibsproviantering og en lille smule i skibsudrustning. Men det var jo en saga blot, fordi altså, jeg kom hjem, fordi mor hun kunne ikke selv. Det kunne hun ikke. Så det var nærmest naturligt, at det gav sig selv. Siden Wenzel Jørgensen overtog firmaet, har han været tro mod sin fars systemer. Hvis de så skulle have 36 gange 3 25, jamen det var 117 kroner. Og så skrev man selvfølgelig det. Så skulle man ikke selv have regnet det ud i hovedet, jo. Og der hersker en stemning af respekt for fortiden over lokalerne. Alt bliver ordnet på gammeldags manér. Også her i køkkenregionerne, hvor førstedame fru Ravn de sidste 23 år har vasket millioner af glas op i hånden. Den bliver vasket. Alt bliver vasket. Det var næsten noget af det første, Wenzel gjorde. Starter hun med at sige. Det bliver uden mig, så holder jeg, siger. Og så blev det ikke nogen opvaskning. Skal du have det stykke her? Det emmer af husmorsnak her i køkkenet, hvor den pensionerede servitrice fru Svendstrup går til hånde, og hvor man forstår at sætte pris på en gedin pusseklud. Sikkert nogle gode klude, du har der. Det er ikke min gamle kjole. Ja. Det er en god dag i dag. Stagerne, der er kommet retur, er i pæn stand. Værre er det, når fruerne i køkkenet får beskidte stager tilbage. Så hænger stearinene helt ud over. De skal skåldes og vaskes. Så er det ikke altid lige sjovt med for. Så nogle julelysestager. Puha. Hvad tænker I så om de folk, der har brugt stagerne, eller I får sådan nogle beskidte nogen ind? Ja, de skulle skydes.
En af de få nyanskaffelser siden farens død og knudepunktet i Wenzel Jørgensens indtjening er den såkaldte guldstol. En stol, der udover her på Lyngbyvej også findes på Christiansborg, i Dronningens gemakker på Fredensborg og i det ovale værelse i Det Hvide Hus. Og det er der heller ikke en hvilken som helst stol. Den har der betydet meget, fordi altså, med guldstolen, der er der jo normalt jo som regel gerne hængt en del andet på, altså porcelæn og borde og stole, altså når folk skulle holde en lidt pænere fest. Wenzel Jørgensen er netop på vej til en af de utallige pæne fester, han gennem mange år har leveret service til. Ja, der holder masser af biler. Nej, vi kan jo slet ikke. Nå. Der er stort ståhej ved Radiohusets koncertsal, Hvor må vi komme ind? hvor storhertugen af Luxembourg holder reception for de danske royale. Du kan translate, hvad der står her. Ja. Translate. Der prøver Musik. måles din musik. Skal vi... Vær stille og roligt, ja. Okay. Men hvor må vi stille bordene her? Op. Skal de helt op? Ja. Nå. Så skal vi. Giv mig bord. Nej, du skal slet ikke gå op. Lad dem nu bare, som jeg har sagt mange år, ved du hvad, behøver ikke at gå til alt muligt om aftenen for at træne og motionere. Den får vi her. Og den er gratis. Vi får endda penge for det. Men I take in here, and you can take. Men det med gratis motion er nu ved at være fortid. I sidste måned måtte Wenzel Jørgensen fortælle sine ansatte, at firmaet skal sælges. Sølv eller stål, kongeligt eller almindeligt, guldstole, klapstole, vinerstole og borde, nyt eller gammel, mange antikke i godsøjne effekter, henvendelser og så billetmærker til Jyllandsposten. Jeg synes, det er uartigt. Er det uartigt? Ja, det synes jeg i højeste grad. Ja, jeg er lige ved at sige, jeg er på 20 år. Jeg synes det. Jeg kan slet ikke fatte det. Wenzel Jørgensen har svært ved at klare det meget slæbearbejde. Og fru Ravn skal opereres. Wenzel Jørgensen kan derfor ikke overskue det hele uden hendes hjælp. Det er nok svært at få nogle unge mennesker til at lave det arbejde i dag. Kan der være muligt? Som det kan være andet, så må det være sådan. Serviceudlejning Wenzel Jørgensen er nu overdraget til en anden køber. Ingen af Åge Wenzel Jørgensens 2 børn har ville overtage familiefirmaet. Hvordan er det, når du selv påtog dig ansvaret for din far? Jamen, det var måske lige svært at forstå første gang. De ville noget andet. Og det kan jeg jo ikke lave om på, og det er jeg virkelig ked af, dybest set, det er jeg, fordi det kunne have været pragtfuldt at sidde hjemme i gyngestolen og vide, at nu kører det her videre. Tilbage står ansvaret over for den afdøde far og respekten for det, han i sin tid byggede op. På en måde kunne jeg godt forestille mig, at han kunne have lidt imod, hvis han er ledet, at jeg nu bare lukket og så solgt. Det første, han ville sige, jeg er næsten overbevist, tror du nu, det er det helt rigtige? Forrige fredag var det slut, efter et helt liv med tallerkener og glas. Og serviceudlejningsfirmaet er nu overdraget til en køber uden for familien. Dermed er vi nået til en nyhedsoversigt fra Michael Kamper. Vi begynder i Hundested, hvor en 14-årig